bedstefar. Hvad fanden laver du på gulvet? Rejs dig op! Din bedstefar har rimelig svage led i knæen. Det er kun nok ærgerligt, at han snart skal dø i den fede skumbanan. Yugi, flyt dig fra pensionisten og få Kaiba til at ønske, han var en ompolstret sofa. Apropos ompolstret sofa, jeg skal mig og min familie i IKEA i morgen. Hvad fanden snakker du om? Nu hører du fandme efter, hvad jeg siger, Yugi. Jeg er ikke troppet op her på en højhellig søndag for at se dig pusse luse med din evnsvage bedstefar. Gå så derind og vise dig, hvordan man vinder i Uno. Skrid så tilbage til pensionæret i din ryggerusin. Jeg har et fucking spil Uno, jeg skal vinde. Den tus her kan noget helt særligt. Hvad fanden skal det forestille? Hvad mener du? Det er min yndlingsimor fra Messenger. Velkommen til det grimmeste fodboldstadion, du nogensinde har set. Jeg ved godt, det er ikke så stort, men det var lige, hvad jeg havde råd til. Hold din kæft og lad os spille! Hvad fanden foregår der? Så blev jeg sgu lige 5 år ældre. Så, lad os spille noget Uno. Fuck Uno! Nu er det dragtid! Hvad fanden har I gang i? Jeg troede sgu lige spille Uno. Drag, lav toastbrød. Tag den, din osterej. Kaiba, din rundstykker er snart færdig. Yugi, jeg vil altid gerne snart være færdig med det her pjat. Jeg har rundstykker i ovnen. Hvorfor er der så mange lortekål i det her dæk? Lad mig bare trække et godt ind. Kom nu, kom. Hvad fanden er det lort? Er det til fucking modeopvisning eller sådan noget? Jeg skulle lige glæde med, hvad for et kort du har fået. Jeg skal nemlig ud af rundstykker med rejeost. Nu lukker du fandme røven med dine rundstykker og dit rejeost. Det vil jeg sådan set skide på. Det skal du fandme ikke bestemme, Yugi. Nu skal jeg se, om jeg kan lukke røven på dig. Jeg tænker, det er meget svært at trække verden hovedet på røven. Jeg kan ikke se en skide for alt det her lortelys. Og nok er jo din bedste vej, jeg har til at se dig tabe, dit dumme svin. Hvorfor fanden i helvede bliver ved med at bare trække arm og ben? Hvad fanden er du det? Bedstefar, hvornår fanden er du blevet til et spøgelse? Altså Yugi, går det godt med modopvisningen? Inden det her er færdigt, så er det ham, der trækker vejret med hovedet op i røven. Hvis du kunne stoppe med at stå og dagdrømme, så kunne vi komme videre i livet. Jeg kan det ikke gøre for, at dine rundstykker bliver kolde. Det er kraftet med løgn. Lad mig gætte, du trækker en fucking arm. Hvordan vidste han det? Jeg tænkte nok, du trækker en arm, for du har nemlig brug for en hjælpende hånd. Det tror jeg ikke, du skal være så sikker på. Jeg har nemlig lige trukket. Solgud for Joe Sommerland! Nej, ikke den sang! Jo, det kan du fandme bide spids på, dit usle svin! For jeg har nemlig planer om at søge job derude til sommer! Hvad har du?